Fakta om giraffer. Giraffer er et pattedyr, og det lever i Afrika. De er verdens højeste dyr og kan derfor spise de blade fra træerne, som andre dyr ikke kan nå. De bruger deres tunge til at plukke bladene med, og de kan blive helt op til 25 år gamle ude i naturen. Men hvis de bor i et zoologisk have, kan de blive endnu ældre end det. En giraf går på en bestemt måde. Den går i pasgang. Og det betyder, at de flytter for- og bagben på samme tid. En hungiraf, hun kan blive op til 4,5 meter høj, og hun kan føde 1 unge ad gangen. Kun meget sjældent får en giraf 2 unger på én gang. Hungiraffen er gravid i over 400 dage. En hangiraf, han bliver 5 meter høj, og han kan veje næsten 2.000 kilo. Hungiraffen, hun kan veje mellem 500 og 1200 kilo. Girafferne, de kan parre sig hele året rundt, men hunden kan først blive gravid, når den er 4 til 5 år gammel. Når en girafunge fødes, er den cirka 2 meter lang. Girafferne, de lever i Uganda og i Kenya, hvor de lever på savannen sammen med for eksempel elefanter og næsehorn og løver. De er ret almindelige i for eksempel Østafrika, så hvis man har lyst til at tage på safari, kan man være næsten helt sikker på at se en giraf. Giraffen er drogtyggere, ligesom en ko, og de kan spise omkring 60 kilo blade om dagen. De plukker som sagt blade med deres tunge, og tungen er 45 cm lang. Når det er meget varmt midt på dagen, så bruger de oftest tiden til at tygge drog.